med armene! Manden her er måske årsagen til, at Danmark har en håndboldmålmand i verdensklasse. Med en redningsprocent på 43 var en af de største helte i semifinalen mod Spanien målmand Niklas Landin. 22 af den slags redninger her blev det faktisk til. Han er lige så gammel, 22, og man siger i håndboldsporten, at målmænd først topper, når de er over 30. Så hvad kan det blive til oven i købet af en målmand, der som barn blev beordret ind mellem stolperne, mod sin og familiens vilje? Søren Hummelgaard er 9 år og skarp mellem stængerne. Godt reddet! Han er lilleputter for KFUM København, præcis ligesom Niklas Landin var. Nogle gange så tænker man på, der kunne Landin måske godt have taget den, og der kunne jeg godt have gjort det lidt bedre, eller sådan noget. Hvad siger han? Landin. Sådan! Jeg ser hallo. Jeg bliver ved med at tage bolden. Tag bolden fra ham! Det er godt reddet, Søren! Træneren dengang og nu er den samme. Værsgo. Jeg bliver da glad og stolt og synes, at det er fantastisk. Ja, det er godt. Lilleput-træner Henrik Persson står i skarp erindring hos Niklas Landin. Ja, det er dejligt. Det var nok ham, som startede det hele. Det var ham, som ligesom bare stillede mig ind på målet. Jeg kan huske, at jeg meget mod hans mors vilje satte ham ind på mål, og det passede hende bestemt ikke. Hvorfor? Ja, fordi hun synes, at det var synd for hendes lille dreng, at han skulle stå på mål. Men så sagde jeg til hende, at det var noget, jeg bestemte. Det var ikke, fordi jeg havde så mange redninger, men jeg læste åbenbart spillet fint nok. Ja, fint nok. Måske fordi alle altid spiller håndbold i familien. Læg for eksempel mærke til scoringen her. Altså, vores liv det er jo næsten håndbold. Vi ødelagde også mange af min mors vaser, så de fleste julegaver de gik på nye vaser til vores mor. Og så er der det der med Niklas Landins måde at fejre en redning på. Det sker faktisk også i det små for Søren Hummelgaard. Det er selvfølgelig godt, når det er, man sådan redder den, så må man godt lige være lidt stolt, fordi det er ikke så mange gange, at man så redder den. Så det skal fejres? Ja. Landin, han passer sit mål, og han gør det særdeles godt, på trods af, at han blev beordret derind. Men det kan være, at han ikke bliver der for evigt. Det kunne da også være fedt at være den nye Mikkel Hansen, eller hvem der nu spiller ud i mange. Jeg kan godt lide at skyde bolden ind, og håber også engang, jeg kan vise det. Bare ikke i morgendagens finale, hvor den gamle KFUM Lilleput-målmand helst skulle blive på sin plads. Og Lilleput-kampen endte i øvrigt med nederlag til KFUM på 4-8.